Hej, jeg er Danny, og jeg er dum. Se. Der er et pindsvin. Hvor? Her. Hvor er her? Det er her. Hvem er her? Du er her. Lige her. Nej, her. Er det her? Nej, det er her. Er pindsvinet her? Nej, jeg er her, men jeg er her. Med Per. Nej, med her. Hvem ser? Du ser. Ser hvad? Ser et bad med hvad? Med blad. Med blad. Med blad. Med blad. Med blad. Ja, med blad. Hvorfor blad? Den er flad. Som et bad. Nej, som et blad. Det gør mig glad. Det gør mig glad. Det gør mig glad. Det gør mig glad at være i bad. Nej, du er ad. Hvem er Kalle? Det er kanin. Kalle kanin. Skal i kamin. Nej, et glas med vin. Hvem giver et grin? Det gør Tintin. Han er til grin. Hvorfor til grin? Fordi han er et svin. Hvad er svin? Svin er til grin. Til grin. Til grin. Du er en mand. En and? Nej, en vand. En vand med en and? Nej, en tand med en mand. Er det sand? Nej, bare and. Hvorfor and? Fordi jeg kan. Hvem kan? Bil kan jeg kan. Kære? Nej, mig. Hvad med mig? Ikke dig. Kun mig. Hvorfor dig? Fordi jeg ikke er der. Hvem er der? Du er mig. Er jeg mig? Nej, jeg er mig. Er det fan? Nej. Det er bare dumt, Dan. Hvem er Kumka? Det er sand. Jeg er hederlig. Er du liderlig? Nej, jeg kan tælle til 10. Jeg ved ikke, hvem du er. Men du er ikke særlig pæn. Du ligner et gardin. Jeg var her før. Hvem sagde smør? Du hører dårligt, din idiot. Hvem er en aprikos? Snakker du nu om æblemos? Nej, det er da utroligt. Giv mig nu et æg. Nej, jeg har ikke noget røvskæg. Nu må det stoppe. Har du en tissemand oppe? Der er noget galt i din arm. Den er helt sort. Det er nok bare en lort. Du er lille. Er der trille? Nej, du er Pernille. Er jeg persille? Nej, ikke frikadelle, men du er en krokodille med Mille. Ikke pille, vil Mille. Ikke pille. Nej, ikke pille. Jeg vil gerne pille. Så skal du være stille. Må jeg så gerne pille? Ja, du må pille. På hvem må jeg pille? Du må pille på Mille. Og Pernille, jeg elsker at pille ved Mille og trille. Hvem er Sisse? Er det hende, der skal tisse? Ja, det er fordi hun ikke har en isse. Skal du tisse? Nej, se din fisse. En fisse er hvad? En fisse er våd. Hvad er våd? Du er våd. Nej, tisse er våd. Jamen, din fisse er gul. Det lyder som en god jul. Jeg skal besøge Sisse til jul. Sisse? Hvem er Sisse? Det er hende, der skal tisse. På en isse. Med sin fisse. Hvad er en fisse? En fisse er en skede. Med hul er den blød. Nej, den er sød, er den rød? Ja, den er død, men også blød. Hvorfor blød? Ikke død. Nej, blød. Jeg skal virkelig tisse. På en pik? Nej, på en fisse. Min fisse. Nej, min fisse. Det er noget, jeg ikke vil misse. Hvad vil du ikke misse? Jeg vil ikke misse at tisse i din fisse. Det lyder godt. Er den flot? Ja, og det er godt. Men hvad med min fisse? Den kan bare tisse, sammen med Sisse. Nej, med Annelise. Er det hendes fisse? Nej, det er min fisse. Men det er min pæk. Skal jeg have slæk? Nej, du skal have pæk. Hvad så med slæk? Nej, kun pæk. Får jeg så ikke dåse? Nej, men du kan spørge Åse. Hvem skal så låse min dåse? Hvorfor din dåse? Fordi den kan låse. Hvad så med Åse? Hun kan få min pæk. Men ikke mit slæk. Jeg kan godt lide at røre ved dine patter. Det er noget, du fatter. Jeg har ikke nogle klatter. Men mit pas, det ligger i vatter. Det er et vatterpas. Pas på dit glas. Det holder mas. På sin plads. Han har plads i stolen. Det er under solen. Pas på melonen. Den æder konen under solen. Jeg har en stor pæk. Men det ligner ikke slæg.
Hvad har en nier mellem sine ben? Det er akkurat, de har snot. Nej, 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 det er helt forkert. Jeg prøver lige igen. Hvad har dumme nier mellem deres ben? De har et ekstra ben. Ja, det er korrekt, eller en kæmpe pæk. Så man siger, jeg er ikke pædofil. Jeg er bare Emil, jeg kører ikke bil. Men jeg leger med bue og pil. Hilsen Emil.